Jeg spørger mig selv, hvad skal jeg bruge min tid på? I dag, prøv lige at tjekke vejret en gang. Det er hæderligt. Det er ikke lige så meget solskin, som det var for et øjeblik siden, men må ikke det holder tørt. Det er meningen, det skal holde tørt, fordi nu har jeg så besluttet mig for, at jeg tager de her tre ting. Et lydkort, en computer, en iPad plus et par kabler, en mikrofon og et stativ til videokameraet. Og så rykker jeg simpelthen bare ud. Jeg gider ikke sidde her og skrive e-mails, skrive ansøgninger, være frem i skoen og alt det her. Jeg vil gerne ud og skabe noget. Ja, og jeg er dødtræt af at bare sidde og skrive ansøgninger og e-mails. Det skal ikke handle om det, det skal handle om at lave noget. Så nu er det bare ud over stepperne. Og vi ses om lidt. Ja, så har jeg faktisk allerede pakket. Det har taget 2 sekunder. Her har vi det udstyr, jeg skal have med. Det fylder ikke meget. Det skal ned i den her taske her. Sådan. Det fylder ikke meget. Strøm består af det batteri, der er i computeren. Og vi må se, hvor lang tid det holder. Men ellers er det bare ud over stepperne. Vi ses om lidt. Ja, og som du kan se, så er det her de såkaldte stepper. Det består af en stenørken her på Vesterbro. Og det her, det er så det udstyr, jeg har med. Det er ikke meget. Og det kan have på en cykel. Og så kører vi derud af. Vi ses om lidt. Så er jeg kommet frem til bestemmelsesstedet. Og jeg har valgt et sted her, som hvor jeg har været før med min søn Simon. Og hvor vi har hygget os med at kigge på det her landskab bestående af metalrør, der er spændt op. Og når metalrør på den måde er spændt op, så har de jo en spændende klang for sådan en komponist som mig. Og jeg har fundet en parkeringsplads til min cykel. Og nu sætter jeg op. Ja, så er vi simpelthen klar. Og jeg kan konstatere, at at skidtet spiller. Jeg skruer op her. Og så kan det høres i høretelefoner. Er du med? Så nu er vi på det her sted her, hvor vi skal til at lege. Og der er også andre, der leger, kan vi se. Der bliver også arbejdet. De er i gang med at bygge noget her i højden. Så nu skal vi simpelthen bare i gang med at lege med lyde. Optage lyde. Og så bruge den her til at forme det med. Så vi kommer tilbage. Hvis er det der skateboard her? Det er vores. Må jeg lige låne det? Ja. Det skal nok være med at ødelægge det. Det ødelægger kun en lille smule, okay? Ej, jeg laver nogle lyd på den, okay? Ja, hvad er det for nogle lyd? Jamen, det ved jeg ikke, jeg ser lige, hvad der kommer. Sætter du lydene sammen? Ja, det var det ene lyd, ikke? Ja. Så har jeg her. Så kan jeg lege med alle lydene her. Så kan jeg se de andre lyde. Prøv lige at tage på her. Det var det ene lyd, ikke? Ja. Så kommer der et andet lyd her. Lad være. Den du har her. Er det kun lyde herfra? Ja. Okay. Så kan man gøre det, at man kan forme lyde med den her, ikke? Så det kan man lige høre, hvad der sker. Så kan jeg lave, hvis du tager den lyd, du lige har hørt der, ikke? Ja.
Så gør jeg sådan her. Ja, så er jeg kommet tilbage, og jeg har lavet mig en lille smoothie. Og nu skal jeg til at det, jeg egentlig havde mindst lyst til, nemlig at i gang med at sende e-mails. Til gengæld er det nogle virkelige mennesker, som jeg har mødt ude i den virkelige verden, som jeg nu skal sende e-mails til. Fordi tilfældigvis, da jeg stillede mig op over ved Carlsberg og lavede min lille udforskning af lyde og den slags, så mødte jeg nogle mennesker. Jeg mødte Jan, som arbejder i et fritidshjem, og han siger, at de skal netop i gang med at lave noget med elektronik og den slags, så ja, vi fik kontakt, det var ikke dårligt. Så mødte jeg en, der hed Jakob, som er musiker, og som synes, det var interessant, det program, jeg havde lavet, og det vil jeg da give til ham. Han sidder og arbejder med noget, der hedder Logic, som er et program, som mildest talt gør alt for at ødelægge kreativiteten, efter min mening. Så jeg håber, jeg kan inspirere til, at andre kan bruge et program, som man kan arbejde meget intuitivt med og med sin stemme. Og efter jeg har været derovre på Carlsberg, så gik jeg jo forbi dansehallerne og fik en e-mailadresse på en, jeg skal lave et samarbejde med måske. Og ja, det var altså i stedet for at sidde her og skrive e-mails kun, så fik jeg lige oplevet den virkelige verden. Og skabt nogle kontakter, og hvor står jeg så på mit, hvad skal man sige, arbejdsglædebarometer efter det her? Jeg står meget højt, i stedet for at sidde og være deprimeret over at skulle sende deprimerende e-mails, og være markedsføringssælgeragtig og det her. Så jeg lukker af for nu. Vi ses. Hej.